aldrig lege. Nå. Nej. Det er Timon, der bestemmer. Er det det? Ja. Skal vi se, hvad Lumi lavede? Ja, måske lige går. Ja, det er ikke godt, Bjørn. Dygtig. Hun hørte, der var noget, der var godt. Så tror hun, der er godbidder. Nej, hvor den skal ikke hende tale. Ja. Det er fuldstændig grønne. Jeg ved overhovedet ikke, hvor jeg filmer. No. Nej, hvor er det godt. Ja. Øj. Nej. Over sig selv. Det er sødt, når de løber med poterne op. Så... Ja, de hopper bare. Ja. Jeg tror, jeg må være hans bedste legekammerat nogensinde. Ja, det er helt vildt, som de leger godt. Vi kysses i numsen. Nej. Jeg har aldrig hørt ham sige sådan der før. Og når det er rigtig godt, så kommer der lyd på for mange hunde, synes jeg. Det er skønt, det der. Og Lumi?